her har vi vores lille søndagsprojekt. Og det består af en pram, som vi har fundet rundt ude ved en af kystlinjerne. Så har vi vores lille nye kran til mudderpumpning, som består af en lang arm til at hælde mudderet op med, som består af nogle stempler og lidt bolde og lidt gode svejsninger. Så har vi vores klaver, så vi kan styre det hele. Og så støttepladen og drejearmen. Og det har sådan taget os en 2 dage at lave det. Mangler vi bare at sætte mudderpumpen på.